Her kommer afsløringen. Diabetesmedicin med laktose, der giver stigninger i blodsukkeret. Du får listen her. Forsikre. To care for. 5 overtrukne tabletter. 5 mg og 10 mg. Forsikre. Abacus. 5 overtrukne tabletter. 5 mg og 10 mg. Forsikre. Paranova. 5 overtrukne tabletter. 5 mg og 10 mg. Galvus. Novartis. Eurofarm Limited. Tabletter 50 mg. Glycosid Kraka. Tabletter med modificeret udløsning 30 mg. Glimepirid Bluefish. Tabletter 1 mg, 2 mg, 3 mg og 4 mg. Glimepirid Paranova. Tabletter 1 mg. Glimepirid Sandoz. Tabletter 2 mg. Glimepirid Stada. Tabletter 1 mg, 2 mg, 3 mg og 4 mg. Glimonor. Tabletter 2 mg og 4 mg. Glyxampi. Boehringer Ingelheim. Filmovertrukne tabletter 10 mg, 5 mg og 25 mg plus 5 mg. Alliance, filmovertrukne tabletter 10 mg og 25 mg. Diamicron Uno tabletter med modificeret udløsning 30 mg. Edistride, filmovertrukne tabletter 10 mg. Minodiab tabletter 5 mg. Det er listen over diabetesmedicin med laktose i. Og jeg har set på meget medicin af det. Jeg har undersøgt det. Researchet det længe nu. Og det er et problem. Det er også speciallægen inden for det endokrine, Thomas Amdahl, der oplyser omkring, at alle mælketyper giver stigninger i blodsukkeret. Der er også forskning på det i forhold til en på kmel.dk. Og så er der også Diabetesforeningen, der fornævner, at det giver stigninger i blodsukkeret. Linksene får du her i beskrivelsen. Og links til selve listen her, den får du også nedenfor. Du kan også få en liste nedenfor her under videoens beskrivelse omkring, hvilke medicin der er uden laktose, og altså diabetesmedicin uden laktose. Del gerne videoen, og det her det er altså en rigtig alvorlig sag, så få det her ud. Det her er noget, som folk skal vide noget om. Især hvis de har diabetes, og de får diabetesmedicin med laktose i. Prøv at tænke på, hvis det er, at der ikke var laktose i, den giver stigninger i dit blodsukker. Prøv at tænke på, hvad der sker, hvis du tager det væk. Har du så forhøjet blodsukker, eller har du normalt blodsukker? Det er jo interessant, hvis det er at finde ud af, ikke? I hvert fald vil jeg anbefale dig at få noget uden laktose, hvis du er diabetiker. Del gerne videoen og læs med ind på ninasjælensunivers.dk.